kan jeg huske, altså. Da vi gjorde det. Jeg tror, jeg var en 13-14 år gammel. Det var med at finde et hus, der ikke var nogen alarmer i, ikke? Og så brækker vi listerne af. Det var hurtigt. Specielt hvis det, hvis kammen er noget billigt noget. Der er altid gode penge i en villa. Det kommer selvfølgelig an på, hvor mange låse der er på døren. Og der var en, der lå og sov. Det var faktisk på Vesterbrogade. Det er der faktisk ikke ret mange, der ved det her. Det var ret ubehageligt, at han lå der. Ja, jamen altså, vi blev der og tømte det alligevel. Det gik jo meget godt til at starte med. Men vi blev så opdaget senere hen. I en af villaerne, der lå lige i nærheden, sammen med min storebror. Det var faktisk ham, der lærte mig op. Jeg kan huske, vi havde slået hul i muren ude ved nogle industrikvarterer. Det var sådan noget. De solgte cigaretter. Og der virkede alarmerne nemlig ikke. Og så stjal vi en masse cigaretter. Det var der gode penge i. Nogle pH-lamper, og det var der også gode penge i. Det er jo for nemt i villaer og sådan noget. Det er alt for nemt. Hvis man har et ordentligt brækjern, så når det åben på 2 sekunder. Men altså, det er guld, ikke? Man går efter i villaer. Folk har det jo med at gemme det alle mulige mærkelige steder, så jeg kan sagtens finde på at kigge i tøjet, og jeg er jo for den sags skyld under hovedpuden og nede i skoene. Og men soveværelse, der ligger guldet. Det er rigtig, rigtig mange år siden også, og det var ude ved Ade Holme, der stjal vi helt pengeskab og tog med os i bilen. Og jeg brugte en helvede tid på at få brækket det op ude på Christiania. Og der var 5 øre i danske. De har jo alt for lidt ved at komme til ting her i Danmark, så det tager de ikke så tungt åbenbart. De har mange penge over i Jylland. Når der er alarm, jeg kan se, der er alarm på huset, så går vi videre. Eller så gik jeg videre. Altså, det er for besværligt. Jamen, jeg har alarm. Det har jeg. Og jeg har rumfølger, og den virker, den alarm.